Han brændte sine skibe. En gang for længe siden var der en stor kriger, der befandt sig i en situation, som tvang ham til at træffe en beslutning, der ville sikre ham på slagmarken. Han stod i begreb med at sende sine hære mod en stærk fjende, som havde flere soldater end han selv. Han fik sine soldater ombord i nogle skibe, sejlede til fjendens land, landsatte soldater og udstyr og gav dem så ordre til at brænde de skibe, de var kommet med. I sin tale til soldaterne før det første slag sagde han: "Som I ser, går skibene op i røg. Det betyder, at vi ikke kan forlade den kyst i live, medmindre vi vinder. Nu har vi intet valg. Vi vinder, eller vi dør." De vandt. Enhver, der vil vinde, uanset hvad det drejer sig om, må være villig til at brænde sine skibe og afskære sig fra til hver bagtog. Kun på den måde kan man være sikker på at bevare den sindstilstand, der hedder et brændende ønske om at vinde, og som er afgørende for succes. Om morgenen dagen efter Chicagos store brand, stod der en gruppe købmænd i State Street og så på de rygende ruiner af det, der havde været deres lager. De holdt et møde for at beslutte, om de skulle forsøge at bygge dem op igen, eller forlade Chicago og starte forfra i en mere lovende del af landet. De traf alle, undtagen en, den beslutning, at de ville forlade Chicago. Den købmand, der havde besluttet at blive, pegede på resterne af sin lagerbygning og sagde: "Mine herrer, nøjagtigt på dette sted vil jeg bygge verdens største magasin, om det så brænder nok så mange gange." Det skete for næsten 100 år siden. Magasinet blev bygget. Det står den dag i dag som et imponerende monument over den kraft, der findes i den sindstilstand, der hedder et brændende ønske. Det ville have været det letteste for Marshall Field at gøre ligesom sine kolleger. Da det gik dårligt, og fremtiden ikke tegnede så lyst, brød de op og rejste et sted hen, hvor det så ud til at ville gå bedre. Læg vel mærke til forskellen på Marshall Field og de andre købmænd, for det er netop den, der adskiller næsten alle, der har succes, fra dem, der ikke har det. Alle mennesker, der når den alder, hvor man forstår, hvad man bruger penge til, ønsker sig dem. At ønske fører ikke til rigdom, men at ønske rigdom så stærkt, at det bliver en besættelse, og derefter lægge konkrete planer for, hvordan man vil opnå rigdom, og holde fast ved disse planer med en udholdenhed, der ikke erkender fiasko, det fører til rigdom. Seks trin, der forvandler stærke ønsker til guld. Den metode, der forvandler et stærkt ønske om rigdom til dets finansielle modstykke, består af følgende 6 konkrete praktiske trin. 1. Bestem dig for nøjagtigt, hvor mange penge du ønsker. Det er ikke tilstrækkeligt at sige, jeg vil have masser af penge. Fastsæt et bestemt beløb. Det er en psykologisk grund til dette krav, som vi vil komme ind på i et senere kapitel. 2. Find ud af nøjagtigt, hvad du vil yde til gengæld for de penge, du ønsker dig så stærkt. I virkelighedens verden gælder reglen noget for noget. 3. Fastsæt en bestemt dato for, hvornår du har i sinde at være i besiddelse af de penge, du ønsker dig så højt. 4. Opstil en nøjagtig plan for, hvordan du vil realisere denne plan, og begynd straks, hvad enten du er parat eller ej, at sætte planen i værk. 5. Nedskriv klart og præcist, hvor mange penge du har i sinde at tjene. Sæt en tidsfrist. Angiv, hvad du har i sinde at yde til gengæld for pengene, og beskriv klart den plan, du vil anvende for at komme i besiddelse af pengene. 6. Læs den skrevne erklæring højt 2 gange dagligt. 1 gang før du går i seng om aftenen, og 1 gang efter du er stået op om morgenen. Mens du læser, skal du se og føle og være overbevist om, at du allerede er i besiddelse af pengene. Det er vigtigt, at du følger de anvisninger, der er beskrevet i disse 6 trin. Det er særligt vigtigt, at du bider mærke i og følger anvisningerne i det 6. afsnit. Du beklager dig måske over, at det er umuligt for dig at se for dig, at du har penge, før du faktisk har dem. Her er det, at det brændende ønske vil komme dig til hjælp. Hvis du virkelig ønsker penge så stærkt, at dit ønske er en besættelse, vil det ikke finde dig vanskeligt at overbevise dig om, at du tjener dem. Det drejer sig om at ønske penge og at blive så fast besluttet på at få dem, at du overbeviser dig selv om, at du får dem.